Torpilsen som ansvarlig olympisk mester, men kun kommer ud på omkring et par 70 meter og faktisk vælger og overtræder slet ikke for at måle sit forsøg op. Meget langsomt udlæg i denne 5.000 meter finale. Det er marokkaneren Iguila. Og så er der Haile Ibrahimov, etiopisk fødte Ibrahimov, der nu stiller op for Aserbajdsjan. Han vil have fart på. Han vil have mere fart på denne her finale. Og det er altså også nogle gange måden at gøre det på, hvis man Ibrahimov, det er nok lidt lige meget, hvad han gør, men ikke en helt dårlig løber er han, så vinder